Hvad så? Inden vi faktisk her, og velkommen tilbage til Aero Truck Simulator 2. Beklager, jeg ikke har lagt videoet lang tid. Jeg kan ikke huske, at lave en video på det seneste. Hvis jeg gjorde, havde jeg sikkert forklaret, hvorfor, men hvis ikke, så forklarer jeg, hvorfor nu. Jeg er lige blevet approved til køreskole, og jeg har øvet mig lidt på nogle forskellige ting, der angår det. Og så har jeg historie til at skal op til min første eksamen på min uddannelsessted, så jeg står midt i mange ting, så beklager jeg, hvis jeg ikke kan lide videoet forløbig, men det skal nok ske mest weekenden, tror jeg. Vi får se. Jeg fik et problem, der gjorde mit spil crashet, der kom en opdatering til Aero Truck Simulator 2, og det gjorde jeg jo nødt til at installere, ikke hele spillet igen, men alle mine mods igen. Det betyder, at jeg skulle have en ny karakter, ny verden. Der kommer så kommet nogle flere mods, så vi kan køre for Coca-Cola og Ikea og den slags, men lige nu, lad os holde os til nuet. Lige nu, der har jeg så lige startet et job, hvor vi skal køre fra Padborg til et E45 truckstop, der ligger ude, nu får jeg lige kortet frem, Europakort. Vi skal køre derfra og hele vejen herop og forbi Aalborg derop til, hvor der ligger et en McDonald's og en et truckstop, hvor vi skal op og aflevere vores goods. Jeg kan huske, hvad de skulle bruge derop. I really don't remember. Men det var sikkert noget okay noget. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Skal jeg lige finde ud af, hvad der er vi? Det er mælkepulver, de skal bruge derop, ja. Så vi skal køre mælkepulver derop. Vi kan lige bare gå i gang. Nice. Ja, hvis det ikke startede, tror jeg ikke. Nej, det er jeg ikke. Øresundsbroen. Yes. Nice. Cool. Tryk på I for at starte motoren, og we're good to go. Lad os prøve at tage den her uden at crashe. Lad os prøve at tage den her uden at smadre vores lastbil. Det kunne være praktisk. Klokken den er lige nu 8 om aftenen, I believe. Yes. Så, der kom en Ikea truck. Hej. Nu skal vi lige prøve at se, om vi kan dreje her uden at køre på fortoget. Det ved jeg nu ikke, om det kan. Nope. Not today. Vi er... Hvad så? Det er bare lidt. Det her... den har gjort det igen. Det her elendige stop her. Der er en fejl i banen. Eller også, det er nok ikke i banen. Det er nok bare mig. Kan se her. Den der hummel, der er der. Vores lastbil har det med at sætte sig fast. Den eneste måde, man kan komme ud af det på, det er ved at trykke F7. Enter. Og så kommer man tilbage, hvor man starter. Det tager ikke lang tid. Det er bare lige herovre. Hvordan vi kommer ud den her superdags, det er jeg faktisk ikke klar over. Jeg trykker ikke an for at starte lastbilen, vi kører bare igen. Det koster ingen penge, fordi det er så tæt på. Der kommer bare nogen og hjælper os. Så kan vi Falk eller sådan noget, kommer og hjælper os. Smart. Jeg vil jo også foreslå, at vi kører herover. Even though, at jeg ikke er sikker på, at man må. Og nu kunne jeg ikke se GPS'en. Fordi at, hvorfor har jeg skadet 1%? Det var da noget underligt noget. Jeg har ikke skadet 1%. Nå, okay. Jeg var blevet skadet 1% for noget damn reason. Okay. Så er det. Vi må køre 50. Okay, vi kører på motorvejen. Vi skal over på E45, og så skal vi bare køre direkte deropad til Aalborg. Nice. Så næste station er Aalborg. I mellemtiden så er vi en masse tid, vi bare kan snakke. Køre ind i Danmark. Hygge os lidt. Nu vil jeg selvfølgelig også prøve, at det er den McDonald's. Jeg så på kortet, det er den McDonald's, der ligger deroppe, der skal bruge vores goods, vi har. Så må ikke, om de bliver glade for dem. Vi må da køre mere. Vi må da køre. Den her lastbil her er utrolig god. Den er virkelig kraftig. Prøv at se, hvor hurtigt den kører, selvom vi kører med 11 ton mælkepulver bag på os. Hold op. Den kører virkelig godt. Virkelig god lastvogn. Just saying. Nu vender vi lige. Jeg skal lige op i koncentration, så vi vender lige til vi kommer op på de der 80 km i timen, så snakker vi videre. Sådan rigtigt. Nå, okay. Det går lige. Jeg beklager ikke meget, vi er nødt til at starte forfra, men shit happens, og jeg vil sørge for, at det ikke sker igen, så vidt muligt. Men hvis man geninstallerer det mod, man har med at gøre her, er det ret vigtigt, at man fjerner den session, man har lavet, og så laver en ny. Men det kan man også. Det er ikke et problem. Vel at mærke, at vi kører ind i Danmark, så vi skal bare køre på E45. Vi er i Danmark lige nu, og vi kører fra Padborg op til McDonald's deroppe i E45 truckstop et eller andet sted heroppe omkring. Hvilket også er noget mods jeg har på. Jeg har masser af nye mods på. Listen er ikke ret lang. Den er mere pro mods, som jo er det mod jeg bruger, så vi kan få Danmark og de nordiske lande. Og
så bruger jeg IKEA Trucks Mod, og så bruger jeg ekstra Utilities Trucks and Trailers. Og nu skal vi se om autopiloten træder ind. Træder autopiloten ind. Det må den gøre. Ja, det gør den. Og så har jeg noget Coca-Colas Truck Mod på. Så vi kan køre fra Coca-Cola. Fordi at jeg vil rigtig gerne køre rundt med Coca-Cola. Det er min yndlingsdrik. Og jeg vil gerne være indrømme noget. Jeg er colaman. Jeg drikker én cola om dagen. Sådan som det ser ud nu. Jeg er rigtig, rigtig... Jeg prøver at vende mig af med det. Jeg prøver at vende mig af med det. Men der er rigtig mange... Jeg har i hvert fald hørt, at der er rigtig mange, der... Jeg har i hvert fald mødt rigtig mange, der er lidt for glad for det her cola. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig... dagens spørgsmål. Jeg plejer at spørge jer om noget, I skal snakke om i kommentarerne. Dagens spørgsmål er... Har I en sodavand, I er absolut afhængig af? Hvis I har det, så comment down below. Det vil jeg gerne vide noget om. Okay. Vi kører stadigvæk. Husk nu. Vi skal ikke køre galt. Nu er vi på 1%. Den fik vi uden rimelig årsag. Men ellers, så må vi ikke skade den mere. Yderligere. Vi kunne selvfølgelig bare få den repareret, så tror jeg ikke det er expenses. Det tager min chef, så kommer det eventuelt af min regning. Det gør det vist også, hvis jeg... ja, hvis jeg køber benzin eller sådan noget, så bliver det også gået af min regning for McDonald's, dem som der skal have min godter. Eller mit mælkepulver. Nu ved jeg ikke, McDonald's, hvad skal de bruge mælkepulver til? McFlurry? Jeg kan lige forestille mig, at de laver McFlurry af mælkepulver. Modermælkepulver. Wow, det er sidste gang jeg er. Det er sidste gang jeg tager på McDonald's. Åh, oh, det har det vist været for lang tid siden. Jeg er glad for McDonald's. Jeg tager dig op over en gang imellem. Men jeg kan nu godt lide en god Aunt Betty. Og hvis I ikke kommer derude fra Esbjerg-området, hvor jeg bor, så Aunt Betty, det er en restaurantkæde, der startede herude. Og Aunt Betty er kun groet til at blive noget fantastisk. De sælger bagels og salater og sunde ting. Det er lidt peberet, men... ikke krydret, men peberet dyrt. Penge dyrt. Men det er rigtig godt mad, man får derude. Det er rigtig godt og rigtig sundt og rigtig stærkt meget af det. Og det er gode for sanserne, og det er gode for... det er godt for sind og krop, synes jeg. Det er godt mad, man får derude. Nu skal jeg ved ikke, skal vi have her? Probably not. Jeg lige vil køre. Jeg har det som om, sidste gang jeg havde installeret ProMods, der havde jeg det med at køre af her. Jeg ved ikke hvorfor. Og så var jeg nødt til at køre hele vejen om på den anden side. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været her i det område. Altså, på kortet. Hey. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været her. Jeg tænder lyset, ved du ved. Jeg gider ikke bedre for at køre uden lys. Det er ikke sjovt. Nå, men jeg vil lige sige en ting. Announcement. Quick announcement. Jeg har fødselsdag den 11. maj. Og jeg ønsker mig simpelthen en Logitech G25. Og jeg håber, jeg får den, fordi hvis jeg får den, så bliver det meget sjovt at spille Eurotruck Simulator. Så får jeg sådan en ret, jeg kan stille her med pedaler og sådan noget. Og så, nu ved jeg godt, at til min første dag, efter min første dag, vil jeg mærke, har jeg sikkert fået mit kørekort. Hvis jeg ikke er dumper, regner jeg ikke med at gøre. Men hvis jeg ikke er dumper, så har jeg sikkert fået det. Men stadigvæk, så kunne det være sjovt at have det her spillet. Jeg ved, at Scroll, som er ham, jeg ser på YouTube, der optager det her spil, han har sådan et Logitech G25. Eller så er det G29, har. Jeg er heller mest til den nyeste version, altså G29, som enten er det G29 eller G26, som er også et rats, men det har pedaler og styrpind også, eller også gearstang. Det er ikke værst. Det er faktisk godt. Jeg vil også lige komme med en anden quick announcement. Det er det første gang på den her safe køre i Danmark. Så vi har ikke de samme byer, Esbjerg og dem der, som jeg havde før. Men jeg vil køre lidt i mellemtiden, altså, som jeg sagde før, jeg vil køre lidt i mellemtiden. Sådan at næste gang vi ses, så skulle jeg gerne have lidt flere penge. Og jeg skulle gerne have opdaget nogle flere byer, også i Danmark. Og specielt måske også lidt ned i Europa. Måske vil jeg køre til Holland. Eller måske vil jeg køre til, jeg ved ikke, Cypern kan man køre til. Eller sådan noget, hvor jeg også har nogle byer derovre i, så vi kan komme over og køre rundt vidt forskellige steder. I'm not sure, vi skal gøre her. Vi skal bare køre lige ud, okay. Det er min GPS, den er lidt kludret. Der er nu en vejrflætning her. Den har jeg vist heller ikke været i, fordi jeg kører udenom bilen. Nu åbner mappet her. Når jeg plejer at køre galt herover, når jeg kører forkert her, så kører alt det her rundt. Så leder det mig hele vejen herover. Hele vejen herover. Og så ind her. Eller videre her. Og så, fordi at de gange, jeg skulle have gjort det der, har jeg kørt til Aalborg eller Hirtshals, der ligger heroppe.
Ikke Viborg. Jo, jeg har været i Viborg, fordi at jeg har kørt forkert. Men alt det vi kører i nu, det er jo kørt udenom. Så jeg har faktisk aldrig været her på kortet. Så er det sagt. Whips. Det er min keyboard, der larmer. Jeg har det her. Jeg glemmer ikke, at i den unboxing video, hvor jeg unboxede det her keyboard, der skrev jeg keyboardet snart forkert. Det er Ryos, ikke Ryos, Ryos. Og det er faktisk et godt keyboard. Jeg vil gerne lave et shoutout til det, det er et godt keyboard. Rocket. Jeg har aldrig prøvet Rocket før, men øj, vejarbejde. Så er det vist noget, at vi skal køre lavere, er det ikke? Jo. Her må vi køre 70. Jeg lader den bare lige sænke farten lige så stille. Fartkontrol. Okay. Her må vi altså køre 50. Okay. Vi kører 50. Det er ikke ret hurtigt. Det er så hurtigt her. Men det er fordi der er... det er fordi der er vejarbejde her. Der, det er faktisk sjovt, fordi i virkeligheden er der altid vejarbejde her. Ja! Ja, ja, de øje for detalje. Der er altid vejarbejde på det her stykke motorvejstrækning i virkeligheden. Det er virkelig, virkelig dumt. Men ja, ja, altså, det er ikke så slemt som det er nu, men det har været. De har været ved at bygge hele et nye motorvejsbroer og sådan noget, ligesom det er nu. Det er spillet, altså. Så... jeg synes, det er fint. Jeg synes det er udmærket, at de tager det med i spillet. Se, ProMods, ikke? De har øje for de mindste detaljer i spillet. Det er simpelthen så fantastisk. Altså, det er enestående. Det er det altså. Og det er enestående, at... nu skal jeg se, det er jo ophørt derovre, kan jeg se på vejskiltene. Og ja, jeg har sgu lært lidt. Jeg tror I, jeg vil kunne bestå en køreprøve. Tror I det? Altså, teori, vil jeg mærke. Fordi, at som I kan se, så kan jeg jo alle de her vejskiltene. Det kan jeg jo fra det her spil. Så hvis jeg nu bare tager den viden med til min teoriprøve, så... så kunne jeg godt, tænke mig, at jeg kunne, at jeg måske kunne gennemføre. Jeg ved ikke, om vi skal køre på de der 80 km, så vi skal først dreje her. Jeg ser McDonald's der. Det er der, vi skal over. McDonald's har altid de der store der herover. Så det er ikke sært. Og motorvejs ophører. Yes. Okay. Rundkørsel. Vi kører på græsset, det skal jeg ikke gøre i virkeligheden. Ej, jeg kører helvedes til. Kom så. Episk motorvejskørsel. Der ser vi lige mig køre på rundkørsel her. Ej, nu er der en til. Ej, nej. Jeg overvejer bare at køre direkte over den. Nej. Jeg skal sgu ikke køre 70 km i timen. Den er fuldstændig åndssvagt. Kan jeg da ikke. Nå, okay. Det gik den måde. Autoparkering. Enter for at undlade trailer. Ja. Okay. Yes. Det kan vi godt bruge. Nå. Den der 1% der, den tog den altså ikke fra. Jeg tror måske ikke, den tog den fra, fordi den ikke var der. Den eksisterede aldrig i første område. Det betyder, at vi faktisk kom igennem det her, uden at skade vores lastvogn. Hvad siger du? Lad os se, hvad vi lægger an med. Skal vi se, hvad for en job, jeg kan tage efter den her? Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at se den her, men altså... nu har vi kørt fra Berlin. Så jeg startede Berlin, det er mit hovedkvarter der. Så har jeg kørt hele vejen herop til Kiel. Hele vejen op til Padborg. Og så kørte jeg fra Padborg. Og så kørte jeg hele vejen herop til det her truckstop op omkring Aalborg eller sådan noget. Jeg har altså ergo ikke set nogen byer eller sådan noget herinde. Jeg skal køre herind igen, fordi at jeg skal ind og have en by herinde, så jeg kan komme til... så jeg kan komme herover og se os herover, og jeg vil også gerne herover. Måske vil jeg også gerne hernede igen. Det kan godt være, at jeg tager Berlin og ser, om jeg kan komme derover. Måske i Seichen. Ja. Postenmann. Jeg ved ikke. Lad os tage de navne, jeg kan finde ud af. Hannover, for eksempel. Der vil jeg gerne ned. Magdeburg, den vil jeg også gerne ned. Jeg vil også gerne ned til Bremen. Jeg vil også gerne ned til Hamburg. Kiel er måske også en by, jeg gerne vil ind til. Padborg. Så er der Aarhus. Holstebro, Herning. Herning vil jeg gerne over, fordi jeg har hørt, der er nogle fede jobs. Især med Coca-Cola. I virkeligheden ligger der jo noget Coca-Cola en ekstra over i Herning, så måske kan man køre med Coca-Cola derovre. Jeg har kørt i hvert fald med Coca-Cola fra Berlin til Padborg, og det fik jeg rigtig gode penge for. Jeg vil også gerne til København, fordi så kan jeg komme herover og være herover.
Så nu har vi, mine idéer. Nu skal jeg bare lave nogle, truckings, mens de ikke ser på. Og så næste gang vi mødes, så lover jeg jer, at vi kommer til at køre noget fra Danmark ud af landet. Og jeg ved ikke hvordan, men jeg skal nok overtage bare en by herinde. Helst Herning. Lad os se, om jeg har fundet Herning. Jeg har ikke. Og vi ses altså alle sammen næste gang. Undskyld. Vi ses altså næste gang. Det er vigtigt. Hej, folkens. Husk at like, comment, subscribe. It's much appreciated.